That's mine. Hvad så alle sammen, og velkommen til The Puggy Brothers. I dag er det en 15 sub special, så det betyder chili. Det går. Jeg siger sgu, når jeg er for død. Vi har også præcis. Det mangler sgu en mælk. Det er lige meget. Okay. Skal jeg nå din? Fjern din is. Læg den her. Kom for din is. Læg på din is. Stil lige på sådan en kamera. Sådan der. Skal jeg lige. Og vi ringede til hans mor og spurgte om vi måtte købe en stærk chili. Og hun sagde, at den var fucking stærk. Ja. Så vi sagde, jeg tror vi starter med at skære den der pik der. Nej, hold nu kæft med, vi skal Jeg gider ikke den her lille pik. Okay. Nej, men Den der kerner i. ja, det er lige meget. Ja, du dømmer den, men det går sådan der. Det er lige om eller andet. Ej, fy for. Det lugter rød peber. Ja, det gør. Jeg æder. Men det tror jeg ikke, det er. Okay, det tror jeg fandme heller ikke. Okay. Okay, 3, 2, 1. Det er lige meget. Du er det hele? Fuck, det brænder! Det er lige meget. Nå. Så kunne 15 subs. Jeg tror vi takker af. Ja. Tak fordi I så med. Husk at sub, Like. Alt det andet. Skal komme, hvis vi er nogle bøsser. ses. Yeah.